Jamen, jeg vil gerne høre om, hvordan du synes, det har været at være på Mikas workshop her i weekenden. Jamen, jeg hedder Cecilie, og jeg har lige deltaget 2 dage her på Mika Heimanns workshop. Og det har været utrolig givende for mig med de her 2 dage. Jeg har fået nogle meget fine redskaber til at både til at mærke, hvad der forhindrer mig i at gøre de ting, jeg gerne vil i mit liv, men også at få klarhed over, hvad det er, jeg gerne vil, og hvordan jeg kan nå de mål, som jeg har sat mig. Og jeg synes, at Mika har været meget god til at skabe et fint rum for, at den proces har kunne ske i mig. Jeg synes, hun både er meget sådan kærlig og omsorgsfuld i at være sådan støttende, men også meget sådan direkte og to the point sådan i forhold til, hvor det er, man gerne vil hen. Ja, jeg føler mig sådan motiveret og har fået sådan meget kontakt med mig selv og lyst til at gå ud og skabe et nyt kapitel for mig selv i mit liv. Ja.